YouTube. Jeg skal bare lige tjekke, om I kan se det her. Start streamen godt, jeg streamer ikke. Stop optagelsen. Godt. Jeg optager. Fino. Men jeg skal bare lige se, om videoen den sidder rigtigt. Det gør den, og I kan høre spillet, og I kan høre mig. Godt. Jeg deler af jorden. Okay. Lad os... Ja, i dag skal vi spille noget... Nå, jeg skal Skylands, hvis jeg kan. Håber jeg, at jeg... Ja, at jeg... At jeg vil få... At jeg kan bruge Tsunami Adder, fordi jeg har ikke købt Natural Disasters. Så det håber jeg, at jeg stadigvæk kan. Og hvis jeg ikke kan det, så må jeg bare spille noget almindeligt. Nu håber vi, at vi kan spille Natural Disasters. Fordi det er helt nyt, og det er mega fedt. Jeg skal også glæde jer til min julespecial julemorgen. Det er juleaften. Den dag, hvor det er, hvor om aftenen det er juleaften. Det er min første video, hvor jeg vil have facecam på. Så glæder jeg til min julespecial. Oh, broke. Fuck this bullshit, man. Så nu er der. Nu er det. Starter. Så mange penge skal man starte.
jeg synes det eneste der. Det er veldig kjøret her. Okay, graphics, no, gameplay, der burde være, et eller andet random disaster, et eller andet sted. Find shit. Thank you.
Så lad os sige save scenario. Scenario. Boom. Okay. Nej. Det er ligesom ikke det, jeg vil med. Main menu. Ja, se. Name. Last. Vi går på nogle af de andre editors. Load. Hvordan skal jeg gøre for at gå ind i den, spille den? Det ville være, hvis jeg havde de credits nede her. Det synes jeg ikke. Bare nogen af dem. Fine. Så. Nå. Det virker vi ikke rigtigt, jo. Så kan vi lige se. What the hell? Den her skal jeg sgu da have ind. Hvad er det her? Hvis jeg faktisk bare load, vi tager min anden her, som jeg har allerede brugt til en YouTube-video, medmindre den ikke kom op. Og det var ikke helt dumt, det var den der, der var nemlig en eller anden video på et eller andet tidspunkt, ja. Af et livestream, jeg lavede, som der var en error med, da jeg prøvede at uploade den. Jeg ved ikke, om det var den, hvor jeg var i gang med det her map. En error. Nu kopierer jeg den lige sådan. Som I kan se, jeg er witch as fuck. Hvad filen er sket herinde? Hvorfor er alle flyttet? Hvad er det her nu? Nu er det her der. Der vi skal lave noget mere. Har de alle sammen været? Yep. Har de alle sammen elektricitet? Det er lige. Så bare lige købe nogle flere af dem her, fordi vi kan. Bare sådan, vi lige har en masse strøm. Hurtigt på nogle flere af dem her. Fordi i min egen sådan map, der har jeg oplevet. Der er ikke, de kan ikke, der ryger ikke nok ud. Der er problemer i min egen. Hvor jeg ikke sådan, viser det her sådan. Sådan der. Og den her begyndte også lige om, burde også lige om lidt sådan. Ja, hvad er det? Åh! Oh!
Nedslående. Sånn der. Ok, vi kan få et lån nu. Vi kan få tag. Vi kan ændre tags. Så det vil sige, at vi faktisk kan begynde nu. Spille uden hjemme den måned. Så det er godt. En elementary school. Medic center. Og... Hvad tager jeg så? Skolter. Nice. Er der noget? Plads til nok skrald. Vi skal også have noget medic rundt omkring. Vi skal have noget herude. Vi sætter lige et par herude. Og så har jeg også tænkt dig her. Og her. Og så tænkt dig lige her i området, hvor folk faktisk bor. Der er faktisk ikke demand for mig til noget. Jeg sætter faktisk bare lige teksten på stedet. Kom for så meget. Nå, no, stand to. Oh, der fik jeg double. Og lowest stand to. Del op. Den er stadig ikke godt så meget. Den er heller ikke lowest stand to, fordi jeg har så meget af det. Den flyver op, hvis I ser her. Og for hvor mange penge der er, jeg får for det. Okay, nu begynder døren der også gå lidt op. Og forresten, vi kan ændre soundtracks.
Nu går det frem, og nu er det vel ekstrem. Hvorfor går de her så mange lukket hjem? De går alle sammen herinde. Hvad sker der? Åh, der er det bliver sgu brugt. How is it? Building. Yeah.
altså fejre også sådan. Coffee, fuel of the modern economy. The age-old Italian tradition of burning beans and drinking the bitter bean juice. At Burn Bean Coffee, our environment is perfect for all of your work needs. There's no better place to be distracted than the Burn Bean Coffee Shop and Cafe. Our coffee technicians are trained to make a variety of coffees and sugary coffee-themed drinks just as you like it. All while generally making more noise than anyone could reasonably ignore. So drink up and let the productivity flow. Sippy sip, coffee fans. Burn Bean Coffee. Get it while it's hot. Due to recent court actions, we are required to warn against the drinking of hot coffee. Hello, I'm Al at Cities Radio, and I just wanted to thank you for taking a break from listening to all the other sounds of the city.
You know, the honking, barking, yelling, and chirping, to listen to the true sounds of the city, right here on City's Radio. We'll be playing the best music from around the globe all afternoon. Okay. So stay where you are and don't go away. Hi, I'm Greg, owner and founder of Steel Frame Sports. Due to unusually short fingers, which are a characteristic of my family line, I was unable to play sports at the elite level I would have liked to. Instead, I invested my energy into getting you the lowest prices possible on athletic gear. Unlike the local sports teams, you can count on us every year. I fight every day to get you the best deals. I'll never drop the ball on prices, and that's because low prices and my customers' happiness are not affected by the short fingers mentioned earlier in the advertisement. Just remember, when the game's on the line, who do you count on? Steel Frame Sports. That's who. Check out our ad in the Weekly Nickel. Welcome back. This is Al, playing you the best music around. Don't go away, because I'll be here pretty much all day. I hope you don't forget to bring my lunch again. Are you kidding me? Lately, I've been staring at the stars above, hoping for a miracle to light up my way. I was never lonely until you came along. Now I found a better way to get me through. Thank you.
What? Så den der. Nu blev det taget lidt ned. Så. Okay, ja. Undskyld, hvis I ikke kunne høre mig, så har jeg lavet meget video, men ja. Jeg vidste det ikke rigtigt, altså. Hvad kan man gøre ved det? Er det ikke nogen, nej, jeg har taget mit don't care mod fra? Sekunder. Vi safer lige her.
mye safer. Simpelthen. Lige spillet her. Vum. Og så gum. Gum. Jeg skal lige have mit dårlige kæremot på. Fordi det hjælper meget. Det var sgu da ikke her. Hvad laver jeg? Ikke ny editors. Jamen. Nå. Det er det. Så. Okay, se jer. Asses. I have the car. I have the props. Det er den virkelig fed park. Det er et roundabout. Det er, hvad er det? Et eller andet. Der er alt muligt, hvor du står jelly, jeg ved det, men... Fordi... Jeg følger jelly. Så... Det er en virkelig fed ting at lave for ham. What? Så der, vi kan putte lakes eller hvad det nu hedder. Epic Park. Se det, den her bil er en Ferrari. Den her anden Ferrari. Den her vanen. Har alt muligt installeret, guys. Mods. Don't care. I understand. Boom. Let's load the map again, guys. What? Se, der er nogle virkelig sindssyge details i deres spil. Se de her stenerne, der regner. It's so freaking awesome, man! Dun da dun da. Se også en vanddetailse. Okay, det ser nok ikke lige så godt ud fra den der side. Se vanddetailse! Oh! Nej, det er brun den. Og what? På et eller andet tidspunkt burde jeg lave screenbilleder det her. Kører vi. Quay. Okay.
what en kvai, eller kai, hvad den hedder, ser mega fedt ud. Flot warm. Policies, we put them up. Men vi skal expande. Den only cost me $5 million, man. Dun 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 dun. Jeg kan ikke forstå det her, det hedder Jelly eller sådan noget. Jelly roundabout. Nok en roundabout lavet for Jelly i stedet, så. Big, big, big shout out to Jelly. Gå herinde på YouTube, søg lige på Jelly og abonner til ham. Super, super fed fyr. Han spiller også City Skylines. Han uploader det bare ikke så tit. Men det gør jeg jo heller ikke. Jeg ved ikke engang, om jeg har uploadet den første episode. Om det var den, der gik helt galt. Og hvis det var, så er I virkelig confused, kan jeg godt forstå. Men ja. Dum, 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 dum. Wow, virkelig, virkelig stor demand for hus. Oh. Den er jo fucking ghettos. Åh, oh, fuck. Tiden er i gang. Se, når det er, man har stoppet. Akia, we've been making the phones for over 20 years. How did we get there? By putting ringtones in every commercial that make you think your phone is ringing. Whether you have a new phone, an old phone, or just leave it on vibrate, we make sure you always hear your phone in our commercials. It's our way of saying, we hear you. So don't be silenced when opportunity calls, pick it up. It's for you. Akio Mobile. As I go around the city, I see people doing so many interesting things. Driving.
living, working, riding a bike, painting, eating a sandwich. The city has a lot to offer. So what do you do while you listen to City's radio? Drop me a line and let me know. In the meantime, let's play some more music. Can you hear it? Listen closely. It's the sound of refreshment. Pop soda refreshment. Pop soda. Belch the best. Welcome back. This is Elle, playing you the best music around. Don't go away, because I'll be here pretty much all day. I hope they don't forget to bring my lunch again. It's not a no. Space over the occupied island. Nei, hvis ikke jeg kan følge til jeg bor her, jo. Jeg er med det koster for meg alt mulig til. Jeg tror det går vekk nå, ja. Så. Nå. Nå må vi faktisk bare sitte til nett. Så vent på det begynner til. Fuck. Jeg ved, hvad jeg har glemt.
Not enough words. Boom City. New roads. Fall. Fire cemetery. Thank you.
Så, ja, men det her, det vil blive enden på den her video, så ja, jeg vil bare sige hej, og vi ses næste gang.